Gurlikummet Gurligæster præsenterer tørdans. 1, 2, 3. Op på gulvet danse tørdans. Ud at stå på begge ben. Otte herrer, otte damer. Og så starter vi på 1, 2, 3, 4. Stil jer i en sluttet ring. Og så går vi omkring. 1, 2, 3. Så er det hænderne op og bukser ned. Alle er med, når vi danser tørdans. Så tænderne ud og sig som en ged. Med de tomme dans, der er her til dans. En, to, tre. Stil jer op til næste tur. Kom så. Alle damer stiller klokke. Og manden er et ur. Stiller du så for kvart i to. Og hold en lille viser i ro. 1, 2, 3. Så er det hænderne op og bukserne. Alle er med, når vi danser tørdans. Så tænderne ud og sviger som en ged. Det er den sjoveste dans, der er her til lands. Når vi danser tørdans, så tænderne ud og sig som en ged. Det er den sjoveste dans, der er her til lands. Fuck, der kommer nogen. Fuck, hjælp, hvad er det? To rædmager, jeg ved ikke hvad. Jeg ved ikke.